Frederikshavnedrengen er ikke mere. Og her taler jeg om Harald Nielsen, måske også bedre kendt som Guldharald. Vi mødte ham i Rotary Frederiksberg på Lindevangs Allé, hvor han talte om sit liv som fodboldspiller og også om livet efter fodbolden. Han var jo stifter af FCK og formand for FCK i de første år. Desuden så var han også kendt som importør af lædervarer fra Italien. Den journalist, som lavede det første interview med ham, det var som en dengang meget yngre og mindre kendt Lise Nørgaard. Hun var udsendt for Politikken. Hovedmændene bag det første initiativ, det var som den senere minister Helle Sander og den nu tidligere professionelle fodboldspiller i Italien, Harald Nielsen. De havde nemlig besluttet sig for, at hvis DBU ikke ville tillade professionel fodbold i Danmark, så ville de oprette deres egen Superliga, hvor de bedste danske hold skulle kunne slå deres folder. Og efter lange og seje kampe, så blev den 29. oktober en historisk dag i dansk fodboldshistorie. Her var det nemlig for første gang et flertal for indførelsen af betalt fodbold i Danmark. Men da det møde, der blev holdt, den dag var et ekstraordinært repræsentantskabsmøde, så kunne det ikke gennemføres, da en sådan lovændring først skulle gennemføres på et ordinært repræsentantskabsmøde. Det møde kom blot små 2 uger efter, at DEF den 12. oktober 1978 de vedtog, at specialforbund gerne måtte indføre professionalisme, så fremt deres respektive internationale organisationer tillod det. Og det banede vejen for DBU's ja til betalt fodbold den 25. februar 1978. Hermed var der ikke længere behov for DPF, så det forbund forsvandt igen, samtidig med at Helge Sander og Harald Nielsens drøm blev opfyldt. Den skal fylde en helt side, har de bedt mig om. Åh, jamen det er da i orden, sagde jeg, så er det bare fyr løs. Jamen, eller vent lige lidt, jeg skal lige ind og spise med holdet, med kammeraterne og spillerne. Bagefter så har vi gerne halvanden time, inden vi skal op og sove. Så kan du få lov at få dit interview der. Det vil hun meget gerne. Og hun interviewede mig, og mens jeg sidder der, så var der nogle ledere fra DBU, der kom hen og sagde, nu går du op i seng her. Her sagde jeg, og her er en fra Politikken, der slukker om mig. Jeg vil da ikke bare gå op i sengen. Og jeg begyndte at fortælle hende endnu mere og sagde til, at de kunne bare gå. Lidt efter så kom de igen og sagde, nu går du altså op. Og så var det, jeg rejste mig op og sagde, vil det være venlig at gå? Jeg sidder her og bliver interviewet af en virkelig sød dame, så bare afsted med jer. Og så tror jeg ikke, at damen hun siger, jeg så, da vi kom, at du kom ind i sådan et par små badebukser. Vil du ikke godt gå op og tage dem på?